Vi ser på henfaldet af carbon 14 til nitrogen 14, et beta- henfald. På grafen ser vi, hvordan forvandling fra carbon til nitrogen forløber over tid. I det henfaldsloven er en eksponentielt aftagende funktion, kan vi tale om en halveringstid, som her er på omtrent 6.000 år. Vi ser, at henfaldene ligger så forholdsvis tilfældigt omkring halveringstiden. Man siger, at en radioaktiv kernes henfaldsproces er stokastisk, men der forekommer alligevel at være et system, i det halveringstiden ligner en middelværdi. Hvis vi gentager processen, så henfalder kernerne anderledes, men alligevel har de nogenlunde samme middelværdi. Det samme kan vi observere med henfaldet af uran til bly. Dog så ser vi en halveringstid på over 4 milliarder år. Hvor carbon og nitrogen har henholdsvis grundstofnummer 6 og 7, altså lige ved siden af hinanden, der har uran og bly henholdsvis 92 og 82. Så uran henfalder faktisk til andre radioaktive stoffer, og disse henfalder så til sidst til bly, som er stabilt. Under henfaldshastigheder, der kan vi se to grafer, hvis vi lige laver nogle kerner, for antallet af kulstof 14 og nitrogen 14, som er en henholdsvis aftagende eksponentiel funktion, og hvad der ligner en logaritmefunktion, altså to omvendte funktioner. Hastigheden på en graf er givet ved dens hældningskoefficient, og vi kan se, at hastigheden er størst i starten, hvor der er flest carbon 14 kerner, og at den især efter omkring 5.000 år aftager. Hvor der ikke er så mange kerner, der kan henfalde tilbage. Og ved omkring 5.000 år, måske lidt mere, der er halvdelen af carbonkernen omdannet til nitrogen. Så det her, det er altså halveringstiden. Og det stemmer også meget godt overens med, hvad vi så oppe i halveringstidsfanen før. Og det bekræfter jo vores teori omkring henfaldslov og halveringstid. Og det samme kan vi se med henfaldsprocessen fra uran til bly. Sådan. Og her er halveringstiden så, ligesom før, lidt over 4 milliarder år. Vi ser, at grafen til forveksling ligner den anden. Altså, at der er et system i, hvordan radioaktive henfald foregår. Til sidst så kan vi prøve at måle carbon 14 indholdet i træ, hvis vi lige planter det. Så hvis det vokser op og dør. Sådan der, så måler den. Heroppe bliver der så tegnet en graf for antallet af kulstof 14 kerner i træet. Og da den kommer frem her, så kan vi se, at den til forveksling ligner grafen fra før. Altså den eksponentielt aftagende funktion, hvor hastigheden bliver mindre og mindre, og halveringstiden ligger på lidt over 5.000 år. Kulstof 14-metoden er meget værdifuld til f.eks. at datere arkæologiske fund, netop ved hjælp af viden om henfaldslov og halveringstid.